I starten af 1870'erne mødte de to kunstnere Marie Lublau og Emilie Mundt hinanden på en kunstskole i København. Det blev begyndelsen på et stærkt og kærligt parløb, hvor de sammen skabte kunst, levede og rejste, adopterede en datter, underviste andre kvindelige kunstnere og kæmpede for ligestilling og frihed. Nu er den Hirschsprungske samling skabt en udstilling med de to kunstneres værker. Det er en udstilling, der udfolder fortællingen om to pionerer, der gik deres egne veje. En fortælling om en regnbuefamilie i 1800-tallet i en lejlighed på Frederiksberg, om et hjem, som var rammen for samliv mellem tre generationer, og en kunstskole, som gav flere hundrede kvinder mulighed for at uddanne sig som kunstnere. Det er en fortælling, der gennem kunsten giver indblik i lidt af det liv, de havde. For os, der lever i dag. Der er masser af deres landskabsmalerier. De bliver ikke nødvendigvis værre eller bedre af, at man kender deres navne og deres biografi. Og så er der igen andre kunstværker, som folder sig ud og åbner sig helt utroligt, hvis man først kender den private historie. Et maleri som det, der hedder Malerinde og barn i atelieret, det er en virkelig tør titel, ikke? Men det, de i virkeligheden gemmer over, det er jo, at det er et kærlighedsbillede, hvor Emilie Mundt maler sin livspartner Marie Lublau og deres fælles datter i en øm situation. Datteren leger kunstner ligesom sin mor, og så ser man i baggrunden, at Marie Lublaus far sidder og spiller klaver. Altså, billedet åbner sig fra at være sådan, malerinde og barn i atelier, til at blive altså en hel verden. Jamen det er problematisk, synes jeg. Hvorfor er det problematisk? Nå jo, men altså fordi, hvis vi skal fanges ind af maleriet, så skal jeg jo kunne blive fanget ind af det, uden at vide noget som helst. Jeg synes, det er en lidt farlig tendens, hvis man går for meget op i biografien, så det kommer til at overskygge værket. Altså, værket skal stå først. For mit vedkommende, der gik det så den vej, at jeg blev interesseret i menneskelivet på grund af kunsten. Altså, den kunst var så vild, så jeg blev nødt til at finde ud af, hvad var det for et menneskeliv, der stod bag den vilde, det vilde udtryk, ikke? Da jeg blev konfronteret, eller første gang så Claude Cahuns selvportrætter, de bliver jo præsenteret som Claude Cahuns selvportrætter. Men de er lavet i tæt samarbejde med hendes partner, som hed Suzanne Malherbe, men som også havde et kunstnernavn, som var Marcel Moore. De her værker er lavet i samarbejde. Så det er jo bare, der er jo allerede noget der sker for mig, når jeg opdager det. Og så finder jeg jo så ud af, at der er foregået kunstner i samarbejde mellem de her to kvinder, og de har kendt hinanden, siden de var børn, og de lever sammen, indtil Claude Cahun dør. Og det her tætte samarbejde har resulteret i nogle værker, som faktisk har været mere eller mindre skjulte. Så de værker, de er gået ud med, de levede som kunstnere, gik ud med, Claude Cahun skrev bøger, og Marcel Moore lavede, illustrationer, og de her værker, som nu er blevet de kendte værker, var i virkeligheden nogle, der foregik i et soveværelse. Det er klart, det gør jo, at man pludselig får et helt andet syn på, okay, de mest radikale af deres værker holdt de faktisk tæt ind til kroppen. Hvorfor gjorde de det? De blev skabt i et soveværelse under de og de forudsætninger osv. Altså det skaber jo, altså den viden skaber jo et andet blik på værkerne. Her der har vi en række kvinder og en mand i en intimt samvær. Og det er på det her tidspunkt en måde at vise, at kvinder og mænd kan være sammen tvangfrit i en socialitet, i deres eget hjem. Og hjemmet er et, som man kan vise frem i det her kunstværk. Og det bliver, om ikke kontroversielt, så bliver det usædvanligt altså, at det er kvinder, der afsender på den her fortælling, og det er kvinder, som er hovedpersonerne i det her kortspillende univers. Og sådan er det jo også med portrætterne af hinanden, hvor de
Emilie Mundt maler Marie Lublau som en kvinde i 60'erne med kortklippet hår og stor reformkjole, altså sådan en løs sag uden korset. Og omvendt, Marie Lublau maler Emilie Mundt som sådan en meget stærk nærværende kvinde, men også kortklippet og ikke forskønnet, men derimod en lille smule rødmusset og også ret klein af statur. Altså, det er billeder, som er beregnet til dem selv, hvor der bliver givet et indblik i et privatliv, som ikke er så glat poleret og ikke er så officielt, og hvor kvinder altså også kan fremstå både kropsligt og som personer, altså fremstå nærværende og anderledes. Ikke udfordrende, men sådan til stede, som ikke er så vanligt her omkring år 19. Når kunst virkelig rammer, så er det jo fantastisk. Altså, så er det jo som en slags jordrystelse, en bevidsthedsudvidelse, som man ikke kan få på anden måde, synes jeg. Jeg kan ikke få det gennem teori, for eksempel, eller filosofi. Der kan jeg også godt få en bevidsthedsudvidelse, men kunst gør noget kropsligt ved mig. Jamen, altså, kunst for mig er en måde at være på i verden. Altså, jeg bruger den til at forstå mig selv, forstå min omverden, at ånde igennem, at udvikle mig igennem. Og mange af mine værker bliver til ved faktisk at være i et andet kunstnerisk rum, altså en anden kunstners fortolkning af verden. Der er det jo, at jeg, kan man sige, skaber mit eget værk ud af en andens værk. Jeg så at sige, skriver ovenpå. Det er jo det, vi gør, når vi laver kunst. Det gør alle kunstnere, malere, forfattere. Vi skriver jo ovenpå andres værker, så at sige. Der er jo et eller andet fantastisk ved at finde de der pionerer, dem som er gået forud. Og jeg tror, måske enhver tidsalder har brug for at finde sine fortidige pionerer, sine fortidige forgangskvinder. Mm. Dem, som har taget kampene allerede før vi troede, at de var nødvendige. Det kan vi spejle os i dag, det kan vi lære noget af i dag, og det gør også, at nogen af os i dag måske kan føle os mindre alene, fordi at vi kan alliere os med fortiden.